så alle sammen. Mit navn er Repsar, og det her det er min første video. Både min første commentary og min første video til DTC. Som jeg allerede gættede ud fra titlen og både inden fra den her intro montage ting, fail montage jeg har lavet. Så omhandler den her video om Black Ops 2 sniping og det der med at vende tilbage til Modern Warfare 3. Det her gameplay der er om bagved, eller der er her, det kommer jeg ind på senere. Yes, sniping i Black Ops 2 synes jeg er noget værre lort nogle gange, som I kan se. Det kan virkelig frustrere mig, for det er sgu godt lavet alligevel. Altså der er fundet nogenlunde god balance. Jeg er ikke helt tilfreds, men jeg synes tit, lige når man sådan lige, for eksempel når man lige bukker sig, eller man lige rykker sig lidt, og det der, som I kan se, så ryger den bare helvedes til, selvom man egentlig synes, man ramte rimelig godt. Det synes jeg er rigtig irriterende, for det gjorde jeg nemlig i Modern Warfare 3, også Modern Warfare 2. Det gør jeg sgu egentlig også i Battlefield 3, nogenlunde. Men det synes jeg virkelig er irriterende. Hvis det ikke var der, så ville jeg blive snipet meget mere, fordi altså, jeg har ikke helt lært nu at stå stille, selvom jeg har haft det her spil i snart et halvt år. Jeg kan ikke finde ud af at stå stille, jeg er hyper. Men for eksempel, hvis I ser sådan en, hvis I har set sådan en Face Clan video, så ser I, at når de laver de der vilde 360'er, så når de skyder, så rammer skuddet ned i jorden, men alligevel får de en, som der står længere væk, og det ser fuldstændig åndssvagt ud. Jeg hader det virkelig. Så derfor, så her i den anden dag, der tog jeg så tilbage, vendte jeg så tilbage til Modern Warfare 3, for at spille noget der. Og der tænkte jeg, jamen jeg skulle spille noget sniper. Altså, jo, det skulle være fedt nok at spille noget Team Deathmatch normalt og sådan noget, men jeg vil gerne spille bare noget sniper. Så jeg gik under, som måske ikke som alle af jer ved, går man ind under options, så kan du gå ind i dedicated server, og så kan du så det til. Og det gør sådan, at du kan spille på server, som folk selv har lavet, hvor de så customiser den selv. Og der er der mange snipingbaner, også nogle infected, men det spiller jeg ikke så meget. Men det der er ulempen med de her sniperbaner for det meste, det er, at de næsten altid, at det altid er quickscope hele tiden. Og der er ikke nogen semi-sniper. Altså som Baretten og AS50, og så er der en tredje, jeg kan ikke huske det. Men det er sgu alligevel fedt nok, men jeg må indrømme, jeg dragscoper en gang imellem. Og det er det, jeg synes virkelig fedt ved det spil, det er, nogen siger, det er alt for nemt, og det kan jeg godt til dels give dem ret i, at for eksempel quickscoping, det kan alle. Men det er bare i forhold til, jeg kan virkelig ikke tage det i Black Ops 2. Det er som om, at man skal være sigtet helt ind, altså formateret, selve sigtet før, at det gider. Ellers kan man ikke, og så rører jeg skuddet af helvedes til. Men jeg har også et eksempel på et faktisk rimelig fedt quickscope, eller meget tæt på, altså close quickscope. Den smider jeg lige på til sidst. Det er min bloopers af de gange, hvor det faktisk gik godt for min sniping. Jeg lavede også på tidspunkt virkelig åndssvagt sygt. Eller, det ved jeg ikke, om det var så vildt. Men jeg blev bare meget overrasket, da jeg laver det. Det viser jeg lige til sidst. Men men jeg kan godt lide Modern Warfare 3 sniping. Men Modern Warfare 2 måske bedre, fordi der var det ikke nær så nemt. Der var det lidt mere skills over det. Men jeg synes i Black Ops 2, der er det sådan lidt, synes jeg virkelig, det er svært. Men jeg vil virkelig glad, hvis der ikke var de der boks. Eller jeg synes det er træls det der med, at når man lige bevæger sig, så rører jeg helvede til. Men det synes jeg kunne være virkelig lækkert, hvis de lavede det næste. Og jeg glemmer selvfølgelig også til Modern Warfare 4, hvor det nok også bliver noget sniper og quickscoping. Det glæder mig virkelig meget til, det tror jeg skal have. Selvom jeg har lidt fortrudt, at jeg har købt Black Ops 2. Men det føler jeg næsten hver gang jeg køber de Call of Duty. Men det er sgu sjovt nok alligevel. Så altså jeg synes at Modern Warfare 3, det er sgu stadig et godt spil. Selv efter de her år. Og hvis det ikke er fordi, at det har været en kopi af Modern Warfare 2, så var det altså et godt spil. Altså da jeg kom ud, var man lidt skuffet over, at det lignede Modern Warfare 2 så meget. Men hvis det ikke havde lignet Modern Warfare 2 så meget, og Modern Warfare 2 ikke havde været der, så Modern Warfare 3 er så et godt spil. Det skal selvfølgelig ikke betyde, at du skal købe det spil af den grund. Man kan stadig finde det i butikken til 500 kroner. Jeg forstår det virkelig ikke. Ja. Så jeg synes, det kunne være en rigtig god idé for dig, hvis du er træt af at snipe Black Ops 2, eller hele tiden bare starte at spille det, så gå tilbage til Modern Warfare 3. Hyg lidt på en dedicated server med noget sniping, eller gå ind og find dig et eller andet sprayervåben i, normale, ikke dedicated server, så ved jeg ikke, hvad hedder. Og så spil lidt der. Yes. Lige vise lidt bloopers, hvor at, eller bloopers, det ved jeg, bloopers, eller man kalder det, hvor at jeg egentlig failede. Det var meningen, at jeg skulle have nogle clips af, hvor at jeg skød, og jeg blev rigtig frustreret over de her skud her. Men smid en kommentar,
om hvad du synes, hvad der er bedst. Kan du bedst lide Black Ops 2 sniping eller Modern Warfare 3, eller hvad synes du, er balancen god? Har du også de her problemer, som ligesom jeg har, eller frustrationer, ligesom jeg har med, at man lige bevæger sig? Yes. Og smid også en kommentar om den her i commentary. Skrøster video, og den er lige mini-montage. Jeg synes, den var pisse sjov at lave. Og yes. Ses måske senere. Jeg laver måske en montage senere. Hej.